Vi er i dag taget til Stengade for at spørge folk, om de tror på julemanden. Det skal nok blive rigtig, rigtig sjovt. Ho, ho, ho. Tror du på julemanden? Nej. Nå, hvorfor ikke det? Det er lidt over. Drenge, tror I på julemanden? Selvfølgelig. Ja. Kan I godt lide mænd i uniform? Vi synes, det er fejl. Specielt med håret dusk. Tak. Så de mig? Tror I på julemanden? Ja. Kan I godt lide mænd i uniform? Ja. Tror I på julemanden? Nej. Ikke. Nej. Hvorfor gør I ikke det? Tror I på julemanden? Nej. Hvad det hedder? Tror du på julemanden? Julemanden? Ham der, den fede? Selvfølgelig. Hvad det hedder? Tror du på julemanden? Nej. Det er et par år siden. Er det mange år siden? Ja. Kan du godt lide mænd i uniform? Nej, ikke specielt. Altså, julemanden. Det var i hvert fald alt for i dag. Jeg håber, at I nød os med. Hvis I kunne lide den her video, så giv den et like eller del med jeres venner. Vi ses i næste video. Hej hej.